har faktisk forholdsvis stor forståelse for folk, som tænker det ene og det andet om mig. Er det ikke bare fordi, du har potensproblemer, eller præstationsangst, eller du er dårlig til at score, eller du er hæmmet, eller for gammeldags, eller du tager sex for seriøst. Den er også meget det der med, at du er for romantisk anlagt. Og jeg mener, at den mest sandsynlige forklaring er, at jeg har en grad af aseksualitet, som gør, at jeg kan undvære sex. Jeg hedder Mads. Jeg er 37 år gammel. Jeg er aseksuel, og hvad betyder det? I forhold til, hvad jeg lægger i begrebet, så hænger det sammen med, at jeg ikke har nogen lyst til sex. Går jeg glip af noget? Ja, det gør jeg. Jeg går glip af en masse ting. Og det er ærgerligt, men der er ikke rigtig noget at gøre ved det. I aften skal jeg ind til byen og se noget fodbold sammen med min kammerat Anders. Og min veninde Bodil kigger også forbi. Så får vi se, hvad der sker. Jeg tror, jeg er forfængelig, ligesom de fleste andre mennesker. Sørger lige for, at der er styr på håret, inden jeg går nogle steder. Så er jeg sådan også lidt drenget på den måde, at det tager ikke så lang tid at få tingene overstået. Jeg tænker tit over, at det måske i dag er dagen, hvor jeg sådan møder en eller anden speciel. Det er klart, at det ikke så, det er ikke så enkelt, når man er aseksuel, og finde en sød kæreste. Det er heller ikke enkelt, når man er heteroseksuel, men man gør det jo ikke lettere for sig selv, hvis man er aseksuel. Jeg skal være åben over for de muligheder, der sådan er. Og det er sådan den vigtigste tommelfinger, jeg har. Mit forhold til det modsatte køn i mine teenageår var nok præget af nysgerrighed og generthed og en ambition om at være normal på den måde, som jeg nu havde en oplevelse af, at det vil sige at være normal på. Det vil sige være sammen med mange piger og få sig en kæreste og så skudt nogle børn af. Men gradvist gik det op for mig, at andre mennesker havde sådan et lidt mere åbent og lidt mere aktivt forhold til det modsatte køn. Det galt både piger og drenge, hvor jeg havde sådan, jeg bebrejdede mig selv, at jeg måske lagde lidt for meget i det at have sex. Jeg har været 19 år, da jeg havde min første kæreste. 18-19 år. Det var en forholdsvis sen alder, så jeg tænkte mig selv som sådan en late bloomer. Men det havde det for så vidt ok med, fordi det kunne, jeg kunne lave en fortælling om det, som handlede om, jeg gik mere efter kvalitet eller et eller andet. Så det var sådan ikke så meget det der var tingen. Det var mere det, at ja, når jeg nu havde sådan en sød kæreste, og smuk kæreste, synes jeg også hun var, hvorfor jeg så ikke havde mere interesse i hende. Det synes jeg var generende. Første gang jeg havde sex, var ikke noget specielt. Og sådan tror jeg egentlig, det er for rigtig mange mennesker. Det var noget specielt på den måde, at det var første gang, og jeg så kunne man sige, ja, jeg kunne krydse det af på listen, ikke også? Så havde jeg prøvet det, og så var der ikke det pres. Og det var rigtig positivt, men man kan sige, i forhold til sådan noget kropsligt, fysisk, hjernekemisk, der var der ikke rigtig noget at skrive hjemme om der. Så begyndte jeg så at tænke, jamen måske er der virkelig noget galt med mig. Måske er der noget, som ikke burde være sådan her. Jamen det, der kan være svært for et menneske med seksualitet, det er jo egentlig at overleve ungdom. Altså sådan at forstå, at hvis man nu går i gymnasiet eller er i en anden sammenhæng med andre jævnaldrende, at der tænker jeg, at det må være ret ensomt at være i den situation, at man som den eneste egentlig sidder med koldt hjerte, var jeg lige ved at sige,
og ser de andre folde sig ud, og man selv slet ikke er med og forstår det egentlig ikke rigtigt. Man kan ikke følelsesmæssigt relatere sig til det. Det tror jeg er ensomt. Den måde at være dreng og mand på, som flertallet er dreng og mand på, kunne jeg ikke være en del af. Der var noget identitet, som jeg havde problemer med at formulere. Hvad vil det sige at være dreng og mand, når det seksuelle ikke spiller ind? Fordi hos de fleste drenge og mænd betyder det seksuelle ret meget. Så jeg følte, at jeg manglede noget, og jeg ikke var lige så god som de andre. Og det var opslidende, og det var altså fysisk udmattende og meget generende. Det gjorde, at jeg heller ikke kunne koncentrere mig så godt om de ting, faglige ting og vigtige ting, familie og sådan noget, som jeg nok ellers burde, eller som andre mennesker, uden de her overvejelser, måske kunne eller burde. Jeg tænker, hvad så din kulmination, når du møder en af det modsatte køn, som så er det? Ja. Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Det ved jeg sgu heller ikke om. Det er en god oplevelse. Ja. Altså, det er altid en milepæl, at hun gider at se mig igen. Det er en milepæl. Hvad siger du? Det er din bekræftelse. Det er en bekræftelse. Så er det også en bekræftelse selvfølgelig, at vi kan tale om nogle emner, som jeg ikke kan tale med alle om. Det er kysse for eksempel. Det er en milepæl. Det er fysisk. Ja. Men det er et håndtryk også. Og det er det også at blive rodet i håret. Forresten, det har jeg ikke fortalt dig om. Jeg var til frisøren et sted, og det er et sted, jeg normalt aldrig går til frisøren. Men jeg tænker, jeg har hørt så meget godt om det her sted, så nu vil jeg prøve at se, hvordan det var. Og det er en af de mest... Inden ved de sidste par år, så er det en af de mest seksuelle oplevelser, jeg har haft. Det er nærmest ligesom at gå på bordel. Jeg følte mig sådan beskidt, jeg gik derfra. Det var virkelig. Jeg kom ind, og så satte jeg mig ned. Og den første kunde, så hun var stadigvæk sådan ved at gøre butikken klar og sådan noget. Men hun kom og spurgte, om jeg ville have noget. Hun kom med kaffe til mig og forskellige ting. Og hun snakkede med mig hele tiden, mens hun gik rundt og ordnede butikken der. Og så kom hun hen en gang imellem til mig og kiggede på mig i spejlet. Talte med mig i spejlet, ja. Mens hun rørte mig i håret. Ja. Mens hun nussede mig i håret og tog fat i håret sådan her. Jeg tror det er fordi, det er sådan noget, jeg tænkte efterfølgende. Jeg tror det er fordi, at det er så pisse dyrt et sted, så de er nødt til at give lidt ekstra, ud over bare en flipning. De er nødt til at have folk til at føle, at de får noget ekstra. Men det var ikke det eneste, jeg fik. Altså, jeg fik også vasket håret. Ja. Det gør man mange steder, ja. Men det var så vasket så hårdt på den måde, det har jeg også, som man bare tænker, at det kan ikke være rigtigt. Altså, det er altså... Hvor meget gør det for en flip, men det skal... Jamen nærmest, ikke også? Det tror jeg ikke, at det er meget normalt. Jeg tror, det bliver flippet nogle billige steder. Ja, jeg går ikke tilbage, vil jeg sige. Et andet forhold... var til en pige, som var så lidt mere interesseret i sex, ret meget interesseret i sex, hun var også mere erfaren og havde et behov, som jeg ikke følte, jeg kunne tilfredsstille. Og den måde, vi var sammen om, altså intimt sammen på, var ubehageligt. Det var hende, der var sådan, hun tog altid initiativ og var sådan, ja... Ja, jeg følte mig meget defensiven overfor hende hele tiden. Sådan, ja. Jeg bebrejdede mig selv, og hun bebrejdede mig. Jeg kom ikke ud af det forhold på en god måde. De fleste aseksuelle, de lever jo et fint liv, uden overhovedet at besvære sundhedssystemet med noget som helst. Men der er jo nogen, som kommer i det dilemma, at de... får en partner, som ikke har det samme syn på tilværelsen.
Og så kommer de i problemer, fordi de kan ikke leve op til det her. På det tidspunkt var skaden så allerede sket, at jeg havde en opfattelse af, at det var mig egentlig, der var årsagen til, at det ikke kørte. Og det var mig, der havde et problem, som skulle løses. Og det ikke nødvendigvis var et enkelt problem at løse. Det gjorde så, at jeg tog kontakt til min læge og blev henvist til en psykiater og en psykolog. Og vi kunne ikke rigtig blive enige om, hvad der var årsag og hvad der var effekt. Om årsagen til, at jeg havde ringe behov for sex, om det var noget psykisk eller noget mentalt, eller om jeg havde, antydninger af noget depressiv adfærd der, fordi jeg ikke havde sex. Og det var så i løbet af det her forløb, at jeg blev opmærksom på, at der var noget, der hedder aseksualitet, og det måske var noget, jeg skulle udforske lidt, inden jeg sprang til konklusioner der. Jamen, har du det ikke sådan, at du kan se en smuk pige, eller konstatere, at en kvinde er køn, men du føler ikke seksuelle tiltrukket af vedkommende? Det er et godt spørgsmål. Jeg forestiller mig, at så mødte en køn pige, og så snakker med hende, og jeg så også godt kunne lide en person, så bliver jeg nok på den tid, at jeg har lyst til at have det. Det er jo udviklet sig. Ja. Så lyder det bare ikke som det tilfælde. Nej, altså, men der hvor der forskel på dig og mig, det er, at når den seksuelt ladede situation opstår, så vil du have en automatisk impuls, som gør, at du synes, at det er fedt det her, hvor jeg har sådan et eller andet med, altså. Kan der opstå en seksuelt ladet situation mellem dig og så en ven? Jamen, det, ja. Uden at det fører til. Ja, det sker faktisk. Det sker faktisk gerne til. Okay. Så er seksualitet jo ikke ud af billedet i den forstand. Jo. Situationen, hvor jeg sidder over for en pige, og vi måske flørter lidt, og lige pludselig så kysser vi. Den opstår jeg til. Men på et tidspunkt derefter, så mister jeg interesse. Eller har ikke lyst til at gå videre. Det næste skridt, eller? Ja, det næste skridt. Ja, fortsætte. Ja, og være sammen. Ja. Snakke med. Ja. Og måske også kysse. Ja, altså. Ja. Det er fint nok. Ja. Og holde hånden. Ja, ja. Måske ligge og holde. Ja. Det er fint nok. Ja. Jeg tror, det er utrolig værdifuldt med netfora og i det hele taget sammenslutninger af mennesker, som er sjældne. Fordi der er ikke noget værre, end at ikke høre til et sted. Så man kan man finde andre, som slås med det samme. Så det er jo i sig selv utrolig livgivende og godt for en at opleve det. Aven er et netværk på internettet, altså sådan et webbaseret netværk. Det består af alle dem, som kan spejle sig selv i begrebet af seksualitet. Jeg husker fra den aften, hvor jeg fandt Aven, at det var en meget sådan varm oplevelse. Bare det, at der var nogen, som havde de samme tanker, de samme oplevelser som mig, tænkte jeg bare, det var en ret rar oplevelse. Fra da af åbnede der sig jo en helt ny verden af identiteter og muligheder for at forklare den adfærd, som jeg havde haft indtil da. Og fra det tidspunkt af, begyndte jeg at tænke på mig selv som værende normal. Altså en person, som måske rent faktisk ikke har noget sådan patologisk problem, men som bare er anderledes. Jeg kan sagtens have en positiv fysisk oplevelse med en pige.
og det er noget af det bedste, jeg ved, kan man sige. Men den fysiske oplevelse er bare ikke seksuel på den måde, så det er penetration og det man normalt omtaler som sex. Fordi det synes jeg, og det er her, hvor jeg begynder at tro, at det ikke kun er noget biologisk, det er også noget socialt. Jeg tænker, at det simpelthen er en grænse, der bliver overskredet, som jeg ikke har det godt med. Jeg føler mig ikke tilpas i situationen. Nu har vi 6 måneder, som har en helt stor kærlighed. Nej, altså jeg har jo aldrig rigtig haft sådan en stor kærlighed. Tror du, det kunne gøre en forskel? Muligvis. Altså jeg er ikke afvisende overfor. Nej. Men det igen, så er vi tilbage ved det der med, at han handler ikke bare om, at du ikke har mødt den rigtige. Det kunne meget vel være, men alligevel synes jeg, det er lidt mærkeligt, at man er så langt op i 30'erne, og så ikke rigtig har mødt nogen, som man kunne føle sådan de der store følelser for. Jeg tror klart, at det er mere besværligt at komme i et parforhold, og faktisk også at være i et parforhold, hvis man er aseksuel. Fordi at der er så mange mennesker, der tillægger det så stor betydning at have sex som noget vigtigt sammen, så udelukker jeg jo mig selv fra en masse mulige parforholdskonstellationer, en masse søde piger, som jeg jo ikke kan have et parforhold sammen med. Altså sådan rent normativt i vores samfund, jamen så er der jo en uskreven regel om, at ja, hvis man indgår i et parforhold, så vil der være sex. Så derfor kommer en aseksuel meget lidt til at bryde mod normen og de forventninger, der stilles til en i et parforhold. Jeg kan jo ikke rigtig lave om på den måde, jeg er, og jeg kan heller ikke blive jagerpilot eller stangspringer, eller der er så mange ting, man ikke kan. Men altså, man bliver skør i hovedet, tror jeg, hvis man hele tiden går og tænker på de ting, man ikke kan. Så i stedet for prøver jeg faktisk at fokusere lidt mere på de ting, jeg har mulighed for. Der er der jo nogle fordele ved at være ene mand på banen her. Fordelene ved at have en partner er langt større og langt mere talrige, end det ikke at have en partner. Men jeg synes stadigvæk, der er nogle fordele ved ikke at have en partner. Og dem prøver jeg så at fokusere på og give mit liv indhold. Alligevel så er det sådan en drøm eller ideal, jeg har. Og hvem ved, man skal aldrig sige aldrig. Man skal i hvert fald ikke udelukke muligheden. Jeg kunne sagtens forestille mig, at jeg ender op sammen med en heteroseksuel, som måske bare, ja, synes at sex, det er måske ikke så vigtigt, eller det har hun prøvet, eller måske bare en gang om måneden, det er måske fint nok til hende. Altså det kunne jeg måske godt forestille mig. Men ja, omvendt så ville jeg også have det fint med ikke at skulle have sex igen nogensinde. Ja, du får lige en med. Ja, jeg er ikke fedtet. Nej, det er godt. Ja. Vi ses. Yes. Hej. Hej. Kør forsigtigt. Yes, i måde.